Læg slipset rundt om nakken, ret siden ud. Kryds den aktive del over til højre, under til venstre, over til højre, under til venstre, over til højre, op igennem center, ned igennem lykken. Stram op og ret til. Læg slipset rundt om nakken, ret siden ud. Kryds den aktive del over til højre, under til venstre, over til højre, under til venstre, over til højre, op igennem center, ned igennem lykken, stram op og ret til. Læg slipset rundt om nakken, ret siden ud. Kryds den aktive del over til højre, under til venstre, over til højre, under til venstre, over til højre, op igennem center, ned igennem lykken, stram op og ret til. Kryds den aktive del over til højre, under til venstre, over til højre, under til venstre, over til højre, op igennem center, ned igennem lykken, stram op og ret til.